Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Casiot. Han vil falde en super fed sneakers, en slip-on, som er lige til at hoppe i. Den er lavet i ruskin, og skinnen er præget, så det ligner sådan noget pythonskin. Rigtig, rigtig flot, og fed blå farve. Indvendig, lækker, blødt skin, og så er den simpelthen lige til at tage på. Der sidder lige lidt stik her i siden, så man kan lige hoppe i den. Sålen, hvide gummisål her, og den er ret tyk, så man bliver også høj, uden man lige mærker det. Og så er den enormt blød og lækker at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.